tænkt over. Altså, hun dør af sult. Ja. Det er ikke god måde mad. Ja. Han var bare lidt irriteret over det. Så hvis vi har brug på det, eller ikke andet, hvis jeg har lyst til det, så kunne jeg lige ringe til ham, når vi var derude, for at høre, om han stadig var der. Det er så til dig. Ja. Nu var det. Fuck. Jeg skal kone ligger. God, don't do it like you move. Er det sovhørende? Han dog ligger sgu. Han er død, sgu. Det ser jo lidt.